Så sådan helt ung og frisk og så videre, så gik jeg til tegning for eksempel. Ikke? Og så fik jeg det der tegnehold senere, så blev jeg lige pludselig underviser på det hold, hvor jeg var elev tidligere. Det er jo ret sindssygt. Et begreb som edutainment for eksempel, ikke? Det der med at mixe underholdning og undervisning, eller uddannelse også. Det er jo sådan et typisk hiphop-begreb i virkeligheden. De der tog var det, vi først så os, der begyndte at interessere sig for hiphop-kultur. Fordi det første vi så, det var de der malerier på togene. Så altså, det betyder noget, det er ikke bare et fuldt tog. Det er sådan et kulturtog. For over 30 år siden begyndte jeg med graffiti. Så sådan rigtig graffiti med tags og sådan noget, ikke? Og så begyndte jeg også at male nogle andre ting, end kun det. Jeg er overhovedet ikke i hus. Alt er sådan en lang proces, ikke? Men nu er jeg endelig blevet sådan okay i niveau til at kunne illustrere de der tanker, jeg havde, da jeg begyndte at interessere mig for det der hiphop-kultur, ikke? Og graffiti-kultur. Nu kan jeg endelig sådan få det der ned på papiret, ikke? Det kunne jeg ikke dengang. Det er en proces, for fanden, det er, og det har der været. Jeg har været sådan en kreativ proces i over 30 år. det har jeg, og det stopper nok aldrig nogensinde. Når man kan se, at der er nogen, der bare sådan står ud i den der crowd der. Altså, nogen de er bare dygtige. Nogen de kan bare synge, når de springer ud. Og så er der andre, der sådan over tid, på grund af, at de bare vil, og jeg vil, og jeg vil, og jeg vil. Altså, jeg har det der med, at jeg vil jo lære at tegne. Så den der passion, der drive, det tror jeg hænger sammen med talent.